Det, man kendetegner Afrika, det er jo typisk impalaen og også kudoen, ikke? Men der er sådan nogle gængse arter. Men når de så kommer ned, så bliver de jo fascineret af de mange andre fine dyr. Når man som dansk jæger, som er vant til at færdes i Danmark og Polen og England og Sverige, hvor de steder, hvor jeg har gået på jagt, og der kender man jo vildtet. Det betyder, når man kommer herned, og man kigger på, at man kan skyde hernede og sådan noget, så har man ikke nogen forventninger om noget som helst. Fantastiske vildformer og arter, der er hernede, ja. Store dyr. Man kan ikke gå ud fra en liste og sige, at det er den måde, det foregår på. Altså, det er jo frit, og det er vilde dyr. Af mine anbefalinger, det er, at hvis man har en masse drømme om, hvad man gerne vil nedlægge, så lad være med at gøre det i en rækkefølge. Tag chancen, når der er der, og der står det her unikke dyr. Det er jo en ældre herre. Prøv at se de store ører. Her har vi 10 kilometer fra den ene til den anden ende. Dyrene kan færdes frit og har en kæmpe chance. De har et godt liv. Vi går jo sådan de der i stedet mellem 15 og 20 km om dagen, og det synes jeg egentlig, det er okay. Men det, som der er sådan overraskende lidt, det er, når du får lidt højdemeter på. Jeg tror, jeg fik selv, at vi en dag havde gået 155 etager. Så vi arbejder for det. Det er en lige så stor fornøjelse at gå med skydestokken, som det er at være den, der nedlægger vildtet. Og så er det jo bare skønt at se glæden i folk, når tingene lykkes, og de får deres drømmetrofæer. Nogle fede øjeblikke, der kommer. Der er nogen, der græder, der er nogen, der ryster på grund af, at de får nervøsitet og får feber. Og det er helt unikt, og det tror jeg, at de fleste jæger de kan genkende. Vi har jo mere end nogen andre. Jægerne har en interesse i, at der skal være noget at gå på jagt efter, ikke? Så det er jo helt fejlagtigt at tro, at man bare går for at få det hele skudt og slået ihjel, ikke? Tværtimod, så har man jo en pligt også, når man har sådan et hegn til at værne om de dyr og sørge for at vedligeholde. Og det gør jo, at vi har alle de der forskellige arter.